Ja, vi skulle som sagt vælge et emne fra vores dagens tema, og vi har valgt topøkonom kritiserer dansk model. Og vi vil godt starte med at redegøre for, hvad artiklen handler om, hvad emnet egentlig handler om. Så vi vil prøve at analysere, hvorfor han kritiserer den, hvad han har svært ved at forstå ved den. Sidst vil vi diskutere, om vi synes, han er ret, eller om vi synes, den danske model er fin, som den er. Og som konklusion, som nok også bliver en del af vores diskussion, så vil vi vurdere, om vi mener, han har ret eller ej. Jeg vil godt starte med at redegøre, og artiklen handler om topøkonom William Buter, som var forbi Danmark. Under hans besøg i Danmark, der har han så kritiseret den danske model, som han mener udugelig. Buter mener, at den offentlige sektor skal være mindre, da det vil skabe flere jobs og en øget vækst i fremtiden. Danmark er jo trods alt en af de steder i verden med højst offentlig del, hvor vores offentlige udgifter og skatter udgør omkring 50% af vores BNP. Buter mener, at vores økonomi er stagnerende, og jeg citerer: Danmark har kun udsigt til meget svagt opsving. Væksten vil blive lidt større end i euroområdet til næste år, men kun ikke 1% og dermed meget moderat. Dermed har Danmark haft lav vækst i snart 15 år, så det meste af alt taler om en stagnation på højt niveau. Buter mener dog ikke helt, at den danske model er helt hen i vejret. Han hentyder til, at Danmark egentlig har et godt system egentlig, men det er for langsomt til at udvikle sig, og det vil altså give nogle konsekvenser i fremtiden. Han mener, at i Danmark er vores levestandard helt i top, grundet de høje offentlige investeringer selvfølgelig, og det høje offentlige forbrug, men vi mangler nogle dynamiske mål, for at det kan fungere. Han mener, at Danmark har en stor svaghed i en meget høj skat, og det kan være skyldigt, at der er så mange virksomheder, der flytter ud af landet på grund af den høje skat og det øgede fokus på den offentlige sektor. Som sagt, Buter siger endda, at han mener, at ideen bag den danske model er god. Han tror bare, at der er flere, der nyder godt af den, end der betaler til den, og vi skal overveje, om pengene bliver brugt fornuftigt. Og så vil jeg nævne lidt om den residuelle model og den universelle model. Og den universelle model, det er lande som Danmark, Norge, Sverige, de skandinaviske lande. Og i den residuelle model, så er det USA, England og Australien. Og det er, hvem der har ansvaret. Og i de skandinaviske lande, f.eks. Danmark, er det staten, der har ansvaret. Og finansiering af sociale ydelser, det er så via skatterne. Og hvem det er, der modtager de her sociale ydelser, det er så alle, for i princippet det samme. Og hvem har flest fordele, det er så selvfølgelig dem, der tjener mindst, og dem, der står uden for arbejdsmarkedet. Og så i den residuelle model, hvor det er USA og England og Australien. Og så har jeg taget udgangspunkt i USA, og det er personen selv, som har ansvaret. Og finansiering af sociale ydelser, det er via private forsikringer, og i mindre grad staten. Og hvem modtager, det er de svageste, og ydelserne er lave. Og hvem har flest muligheder, det er så de rige, der er lav skat. Og social omfordeling i landet, den er så lille. Og så har vi konkluderet, at Buter har svært ved at forstå den danske model, for han har en anden tankegang i gruppen, har vi så konkluderet, at hans tankegang også opbygget omkring USA's monetaristiske tankegang. Derimod har man i Danmark en tankegang opbygget omkring keynesianismen. Og vi har, her i Danmark har vi så en progressiv beskatning, som de også har nogenlunde i USA. Altså de har ikke så høje skatter, som vi har i Danmark. Som Buter også mener, at vi ikke skal have så høje skatter, at vi skal dæmpe dem. Altså de har sådan progressiv blandet med lidt proportionel beskatning, med den mest progressiv, men uden så meget skat. Så ja, altså ud af de alle tre beskatningsformer, der er, så har vi i Danmark en progressiv, og USA, som har en progressiv blandet med proportionel. Og ud fra det kan vi så se, at Buter, selvom de har samme skat i USA, så mener han, at der er stadig en måde at holde den lav på, og det er altså ved at holde en lavere skat for at tiltrække flere investorer og sådan noget, hvilket selvfølgelig vil skabe mere vækst i landet. Hvis vi kigger ud på hele situationen fra forsyningsbalancen, så vil vi jo se, at ud fra Buters udtalelser mener han helt klart, at det offentlige forbrug og offentlige investeringer skal sænkes. Hvis det sker, vil de private investeringer og det private forbrug selvfølgelig øges. Om det der er godt eller dårligt, det er jo selvfølgelig, hvad man afhænger af økonomisk, og det vil vi så prøve at diskutere, hvem vi mener er ret. Personligt der mener jeg, at Buter har ret i så fald i nogle af hans udtalelser. Jeg mener helt klart, at den offentlige del godt kunne trække lidt tilbage, og der kunne komme lidt mere fokus på det private, da jeg mener, at det vil skabe større vækst i fremtiden. Jeg kan godt se fordelen i, at
en tankegang mere fokuseret på Kane har været nyttig under krisen og efter krisen. Men jeg mener, hvis vi skal have en forøget vækst og flere jobs i fremtiden, burde man satse mere på det private. Og jeg er sådan lidt imod det, han siger. Det kan godt være, at der er noget af det, det er rigtigt. For eksempel kan det skræmme udlandske investorer i at investere i Danmark, da vi har så høje skatter. Men jeg går så også ind for velfærdsstat, der jeg mener, at de rigeste godt kan dele med dem, der ikke har særlig meget. Det er så egen personlig mening. Ja, altså jeg er lidt imellem. Jeg synes både, at skatterne, at de stadig lidt skal være der, men de skal heller ikke være så høje. Men så tænker jeg også lidt, at de sådan næsten ikke burde være der. For eksempel topskatten, det synes jeg ikke rigtigt, at den burde være så høj, eller den overhovedet burde være der. Jeg står sådan lidt og sådan, jeg hænger lidt, men jeg synes også, at det er lidt snyd, hvis nogen med en god uddannelse, som tjener lidt mere end de andre, som ikke har en god uddannelse, at de skal betale en topskat. Bare på forsøg-agtigt. De ikke så rige. Det synes jeg ikke er fair. Men på en måde synes jeg heller ikke, at de bare skal, sådan, at man bare skal lade dem være, sådan, og overhovedet tage hensyn til dem. Så jeg står sådan lidt, og så svinger lidt med, hvad jeg synes. Jeg er så for velfærdsstatsmodellen, ikke også? Fordi jeg synes, at det alle sammen skal... Jo, der er nogen tjener flere penge end andre. Og derfor, dem der tjener flere penge, skal betale mere i skat. Og så derfor synes jeg, at det er retfærdigt nok, da mindre, altså hvad kan man sige, fattige mennesker eller relativt fattige mennesker kan ikke betaler ikke så meget skat som de rige gør. Og så derfor synes jeg, at det er fint nok for at de ikke betaler den samme skat som de rige gør. Altså jeg synes det er helt fint som den kører lige nu. Og hvis vi kigger op ud fra et meget realistisk syn, så tror jeg at personligt det vil være svært at få hele den danske model omvendt til en mere amerikansk, som Builder nok vil hen af, da det er sådan som det er i Danmark. Og jeg tror at hvis du er meget imod den danske model, og du bor i Danmark, så er du flyttet for at skabe mere, hvad du mener der er bedst til et land, hvor det er en anden tankegang. Hvis vi skulle komme med en konklusion ud fra at vi mener at han har ret, så kan vi jo høre at der er en vis splittelse i gruppen her. 2 af os mener at han har ret i nogle af hans udtalelser, og 2 af os mener, at den danske model, som vi har nu, kører fint. Ud fra tal fra Eurostatistikken kan vi se, at den danske vækst og den amerikanske vækst har været nogenlunde det samme de seneste par år. Og vi har desværre ikke nogen tal for fremtiden, så det er svært at sige, hvad der vil være bedst til at skabe vækst i fremtiden. Og det er jo selvfølgelig en personlig sag.